Vi skal lige have lidt krudt i. Sådan der. Og så vil vi gerne have en lille kugle i. Når nu jeg skal skyde, Chris, så kan du trække lidt tilbage, så kan du se både mundingen og... Ja. Ja, det er godt. Og så en kuglestarter. Sådan. Og en kugle helt til bunden. Livet handler kun om bundtid. Sådan der. Så vil vi have lidt pandekrudt i. Lalej. Sådan.